Og der var Kasper, han er den eneste, der var god, så du skal ind. der nu optager med 2 kameraer. Og det var så hvem der skulle stå på mål. Og vi filmer en ny video bagefter. Hej. Godt forsøg på redning af Emil, men ikke godt nok, fordi han er dårlig. Og der er mål igen, så Emil ned på 1. Det er kraftedeme dårligt, Emil. Skal du virkelig ryge ud, så vi skal bruge 3 timer på at se de der 2 spasser og sparke bolden mod hinanden, mand? Hold kæft. Det skulle du åbenbart. Hold kæft, hvor er du pivringe. Der ser vi ham der den dårlige. Hold kæft, hvor er han dårlig. Det er nok fodboldstøvlen, der gør det. De har sat med en grim farve. Hold da kæft. Jeg er ikke målmand, hvad har du regnet med? Luk røv. Så skyder ham der med kongekabal på mål. Det ved jeg sgu da godt. Men det var ikke engang ham, der skød. Hold kæft, hvor var det dårligt, mand. Nå, så er det ny målmand. Oh my god, lad dog drengen stå, hvis han så gerne vil, mand. There are rules for that shit, man. Wow my god! Er du idiot, mand? Den røg jo 3 kilometer forbi, mand. Hold da kæft, han vil virkelig gerne stå på mål. Der kommer bolden der. Ups. Og den rammer. Og stolperede alt, så han skal ikke stå alligevel. Nej! Ja, egentlig. Det var eddermame en rimelig dårlig skud. Så skal Emil jo stå igen. Kan du se, jeg filmer med 2? Det har jeg set, men det ligner her meget fingre, der får den ene linse. Men det er fordi, jeg glemmer hele tiden af linsen oppe i hjørnet. Jeg tror hele tiden, at jeg mærker det linsen. Det kunne sgu da altså også være meget ninja. Wow my god! Hey, det var Emil! Det var godt reddet, Emil. Gud, nej, han er rød dårlig. Emil! Det er så nu, når jeg er ham der, når du har reddet, der bare skal gå epic cry i den. Oh my god! Do a hero on yourself, man. Og Emil er ude! Jeg kan ikke tro det! Emil er ude! Eller, det kan jeg faktisk godt tro, så dårligt som man er. Så kom så Emil, kom så Emil, så kan du styre det ene kamera. Hvad vil du helst have, det gode eller det dårlige? Så har du taget det forkert. Hvor mange megapixel er det på? Ja, video, meget optagende.
optager ikke med 7,1 megapixel. Kameraet er bare på 7. Fuck det. Jeg ved, opløsningen den ligger på den lille lige nu, tror jeg. Det er 640 gange 480, ikke? Ja, det er det samme min telefon optager med, faktisk. Så. Det kunne jeg ikke. Jeg scorer nu, og så vinder jeg så. Hvad har I hver især? 3. Nå, men nu er det jo strafsparkskonkurrence. Nå ja, så er der jo 5 der. Ej, jeg rejser mig op, så kan man bedre se. Ja, øjeblik. Vent med at skyde. Konkurrence mellem de to idioter. Sæt i gang. Det var en god redning. Over i den anden side, der kan vi så se Emil. Der er også film. Og det blæser så rimelig kraftigt. Det bliver faktisk blæst lidt ud af balance. Det ligger ikke på pletten. Okay. Og han scorer sikkert til 1-0. 1-0 i anden runde. Kommenterer Emil også derovre? Det er anden runde. Så står den 1-1. Og så går vi ind i tredje runde nu. Og hold kæft, hvor jeg egentlig fryser. Mis. Nej, jeg er ikke en kat. Idiot, mand. Retarderede børn. Nå. Og der er stolpe ind, som så hedder overlægger ind, men fuck nu det. Det var godt nevertheless. Som man siger i Indien. Hoinshik og inge boinge. Du rammer ikke. Det er det, jeg sagde. Ja. Det var min finger. Han er ikke fint. Fuck you. Hold kæft, mand. Vil denne pinsel aldrig ende? Og Emil han står og tager sig selv i nosserne, som han plejer. Er der nogen, der følger med, hvor langt vi er nået? Ja, 2-2, og vi skulle 4 gange hver. Så er det sidste runde nu. Og han skal lige trække op i sine bukser, så nosserne sidder rigtigt. Hold da kæft, det var ringe. Det var kraftedme dårligt. Må jeg få en kommentar? Hold kæft, hvor du ringede. Hold kæft, hvor du ringede. Ved du godt det? Ja. Det var fandme en god redning, kvar. Må jeg få en kommentar? Han sucks. Kan I se? Det er en app. iPhone. Hold da kæft. Kan I se? Ser det godt, jo. Hey, han har snart fået hentet bolden. Kom så! Nej, jo han har. Idiotbarn, mand. Skal vi se, hvad Emil han filmer med? Han filmer med et Canon Ixus. Canon. Canon Ixus. Ixus. Ja, Ixus 70, ikke? Det er faktisk ikke rigtig græs, vi spiller på. Det er sådan noget kunstigt græs. Sådan noget kunstigt lort. Oh my god, hvor meget vi spiller, mand. Jeg skal være hjemme kl. 6. Jo! Jeg troede lige, at kommentatoren lige skulle til at skyde, var. Hold kæft, hvor havde det været nice.
er det smukt, mand. Det er bare the epicness. Var det godt klaret? Fandme en god redning, du fik lavet det der. Det var godt. Og det her, det er plet, som I kan se. Som I kan se, så er det pletten, jeg lavede før, da jeg så en lækker pige. Der lavede jeg lige den plet der. Var jeg sådan her, eller var jeg sådan her? Og nu kommer bolden i hvert fald. Det kunne han ikke. Det var godt nok godt, jeg reddede mig. Hold kæft, hvor er jeg god, mand! Nu begynder det kraftedeme også at regne op fra himlen, mand. Begge to skød lige meget Det er forbi. lige sådan i anden runde der. Hvis du brænder, og han scorer, så er du ude. Jo. Nej, første runde. Kom nu bare. Hvis du brænder, og han scorer, så taber du, og han vinder. Færdig. Ja, okay. Skyd nu bare. Kom on. Godt lavet. Det første mål. Så kan vi snart komme i gang med at spille igen, så jeg ikke fryser som en røv i laser. Nu må jeg le. Nej, nu må jeg le. Du kan slet ikke sige det, Emil. Din spasser. Kasper? Du rammer ikke. Nej. Du rammer lige op i stjernen. Synes du, Emil? Synes du, det var klamt sagt? Ja. Jeg skal bare være sikker. Du begynder kraftedeme at regne. Kan du mærke det, Emil? Ja. Jeg er allergisk over for regn. Der er overlæg og redder alt. Nej, der er ikke noget, der hedder overlæg og redder. Kom nu i gang for helvede, vi har ikke tid til det her. Det begynder at regne om øjeblikket, og jeg vil hjem. Ja, det er lidt koldt, og mit pik den krymper. Det gør ikke noget, den er så stor alligevel, så. Lortevejr! Kan I se, jeg bliver fucking våd, mand? Nej, jeg har fyldt dig op, så får vi ikke engang finalen. Jo, jeg filmer også. Mia! Så er det en snak gang her. Hvor meget plads har du på det der kamera der, mand? Jeg har 16 gigabyte på det her. Det er så hernede, vi spiller. Vi spiller efter at ramme målet hernede. Nej. Står det ikke kigge på, hvad det er. Så vinder ham den anden der, Kasper. Oh my god, jeg gider ikke gå ind med regnen her. Vi skal sgu da ikke. Det er filming. Cool. Kan du se mig? Hey, Kasper! Ind på mål! Du vil så gerne stå på mål først. Hvor fuck zoomer jeg ud hen? Det gør du ikke. Der er ikke noget zoom. Og den er bare rimelig zoomet og rimelig sløret. Så går lidt længere væk. Det hjælper ikke. Nå, bare kom. Hvor er det godt lavet, mand! Fuck yeah!